Jeg skulle bruge et CRM-system her den anden dag, og i stedet for at købe adgang til et, så byggede jeg det bare selv med Claude på 2 timer. Grunden til, at jeg har brug for det her CRM-system, det er, fordi jeg er i gang med at kontakte universiteter i hele Skandinavien omkring en AI-løsning, som skal hjælpe med at gøre udvekslingsprocessen for de studerende, men også selve universitetets administration lidt nemmere. Og i stedet for at købe adgang til et dyrt system, jamen så lavede jeg det bare selv med Claude, og ikke engang fordi det bare er billigere, så er det også faktisk bedre, for det passer præcis til de behov, som jeg har for det her CRM Outreach system. Og derudover, så kan jeg også tilpasse det løbende. Det tager ikke mere end 5 minutter og en prompt til Claude og adde de features, som jeg nu skulle mene, der mangler. Derudover, så er det faktisk også bedre for mig i forhold til, at jeg kan arbejde med Claude inde i CRM-systemet. Claude har jo lavet CRM-systemet og har også fuld adgang til det. Til mindre virksomheder som CPH Agentic, men også alle andre mindre virksomheder, også mellemstore virksomheder for den sags skyld, så vil sådan det her CRM-system faktisk være mere end nok. Og der kan man sige, hvorfor er det så ikke, at alle virksomheder bare gør det her? Og det tror jeg også, at vi kommer til at se meget mere af i fremtiden, at mindre og mellemstore virksomheder begynder selv at bygge de her CRM-systemer, men også alle mulige andre systemer, for at slippe for de store abonnementsregninger, som de store selskaber jo har på deres systemer. Og fremover, så vil jeg også dele mere af, hvordan vi internt i CPH Agentic, vi bruger AI i vores daglige arbejdsgang, ligesom her.